Det kan være svært at finde dubletter af billeder, især når din samling består af tusindvis af billeder fordelt på mange mapper. I dag kigger vi på 2 populære løsninger til at finde dubletter, PhotoSweeper og Picture Echo. Begge værktøjer er designet til at hjælpe brugere med at finde dubletter og lignende billeder, spare lagerplads og organisere store billedsamlinger mere effektivt. Lad os starte med Picture Echo. Picture Echo scanner billedbiblioteker og identificerer både dubletter og visuelt lignende billeder. Det er praktisk, når man administrerer samlinger med redigerede billeder, kopier i andre størrelser, skærmbilleder eller flere versioner af det samme billede. Brugerne kan vælge, hvilke mapper der skal scannes, vælge scanningstype, enten præcis eller lignende, gennemse resultaterne og sammenligne billeder, før de beslutter, hvad der skal slettes. Lad os nu sammenligne det med PhotoSweeper til Mac. PhotoSweeper er designet specifikt til macOS-brugere og fokuserer på at hjælpe fotografer og Mac-brugere med at finde dubletter og lignende billeder i deres samlinger. Ligesom Picture Echo tilbyder det sammenligningsværktøjer, der hjælper brugerne med at gennemse match, før de foretager sig noget. Begge løsninger understøtter registrering af dubletter, visuel sammenligning og oprydningsfunktioner, der skal mindske rod i billederne. Noget brugerne ofte kigger på er, hvordan hvert værktøj passer ind i deres arbejdsgang. Nogle fokuserer måske på kompatibilitet med styresystemet, mens andre prioriterer scanningsmuligheder, metoder til billedsammenligning eller generelle præferencer for workflowet. Her i Picture Echo gruppes dubletter og lignende billeder, så de er nemme at gennemse, hvilket gør det lettere at sammenligne billeder side om side, før de slettes. Det hjælper brugerne med at træffe velovervejede beslutninger, i stedet for bare at slette filer i blinde. Når man sammenligner værktøjer til at finde dubletter, kan faktorer som brugervenlighed, understøttede billedformater, fleksibilitet i scanningen, gennemgangsværktøjer og personlige behov for workflow alt sammen påvirke det endelige valg. I sidste ende er både PhotoSweeper og Picture Echo designet til at hjælpe brugere med at organisere billedsamlinger og reducere rod fra dubletter. Den bedste løsning afhænger af dit styresystem, din behov for billedadministration og de funktioner, der betyder mest for dit workflow.